Hej YouTube og velkommen. Nu skal vi sidde og se næsten en spille. Her har vi Alexander. Herover har vi Jonas. Og her er sneen. Der er salt. Der ligger rigtig meget salt i. Og herover er temperaturen. Vi trykker på den er på F5. Vi tager find på sneen igen. Nej, hvor det var fint. Søren, der sker ikke noget. Gør der ikke noget? Nej. Den er på 0 hele tiden. Den falder. Altså det smelter, men Der sker ikke rigtig noget andet. ikke andet end at det smelter. Det kan være, at de skal blandes lidt i. Spis min pris, det her. Hvordan står det? Det står deroppe. Minus 0,1. Men jeg tror, vi vil sige tak for i dag. Og Ha' det godt. venligst subscribers. Og tak skal I have. Ha' det godt.